Tobias mor, og du er her til et Tembrana-refleks hjemmetræningskursus, der handler om epilepsi. Kan du fortælle bare sådan lidt kort om Tobias? Ja, Tobias han er to. Da han blev født, der fik han lavt blodsukker efter fødslen, og så har han fået en hjerneskade, og har det meget fået meget svær epilepsi. Og det har han haft siden han blev født? Det har han. Så det er noget, du ligesom har døjet med? Han fik de første anfald, da han var 3 dage gammel. Ja. Så I har virkelig været inde i den her epilepsiverden? Ja. Og lige nu, hvordan ser situationen ud lige præcis nu? Tobias har lige været indlagt, ved jeg. Han får stesoleret minimum 2 gange om dagen. Ja. Har fået det den sidste måned. Ja. Har anfald hele tiden. Får han kun stesoleret, eller får han andet? Han får meget medicin. Ja. Ved, kan du huske, hvad de hedder? Han får Keppra, Sadrilex, Prednisolon, Levosan, Tobimax, og så får han kaliumklorid og nogle vitaminer. Ja, det er også en ordentlig omgang. Ja. Ja. Har han fået, nu har han været indlagt, fordi hans epilepsianfald havde ændret sig, eller var blevet kraftigere, eller flere? Det er nogle andre anfald, han har nu, som har vist sig at være statusanfald, som de har set på EEG. Okay. Så har han fået nyt medicin? Han er blevet sat op i Tobimax og Keppra. Ja, sat op i styrken, så han har den samme medicin, men han er blevet sat op i styrken. Ja. Kan du sige sådan lidt om, hvor mange anfald har Tobias, som, hvis vi skal sige per dag, per uge, er der sådan en mønster i det? Han har det rigtig skidt om tirsdagen. Han får prednisolon om mandagen, om det hænger sammen, det ved jeg ikke. Men altid om tirsdagen? Ja. Og han får kun prednisolon om mandagen? Om mandagen. Ja. Tirsdag der har han anfald hele dagen, og så flyder det sådan ud hen ad ugen. Hans bedste dag, det er fredag. Ja. Men hvad han har anfald i løbet af en dag, det er cirka 20-30. Ja. Hvad er det for, kan du klassificere anfaldene? Er det krampeanfald og absencer? Det eller blandet? Ja. Det er krampe. Ja, altså han har rigtig mange absencer. Ja. Og så får han de anfald, hvor han lukker helt sammen med øjendrejninger, og så kramper han i hele kroppen bagefter. Ja. Og hvor lang tid varer det? Er det også typisk, eller er det også meget forskelligt? Det kan svare fra 10 sekunder til 1,5 minut. Ja. Og så ligger han med øjenbrændinger bagefter. Ja. Har Tobias flest anfald, når han sover, eller når han er vågen? Når han er vågen. Når han er vågen. Ja. Så når han sover, har han måske generelt ikke nogen anfald? Ikke når han sover om dagen. Jeg ved ikke, om han har om natten. Nej. Jeg vil spørge dig for eksempel om nogle helt generelle ting. Fungerer Tobias tarmsystem? Kommer han på af med afføring? Han får Mobikol. Ja. Ja. Ellers hvis han ikke får Mobikol, så er han hård mave. Ja. Hvordan er hans søvnmønster? Det er egentlig rigtig fint. Han sover om formiddagen, og så sover han lidt om eftermiddagen og så om natten. Ja, så han har et godt søvnmønster. Ja, det har han. Hvad med hans appetit? Den er blevet mindre efter han får Tobimax. Ja, efter man har ændret medicinen. Ja. Har han nogen former for allergi? Nej, det har han ikke. Nej. Er han sådan et glad barn, du kan have en kommunikation med og øjenkontakt med? Jeg har ikke øjenkontakt med ham, men han er glad. Han reagerer på det, vi siger, og hvis vi griner, så griner han med sammen med os. Så der er en vis forståelse? Det er der. Ja. Men han taler ikke, han har ikke nogen sprog? Han har nogle lyde for, altså hvis han er sulten og hvis han er ved at blive ked af det, eller inden han får anfald, så griner han også rigtig meget. Ja. Han kan sådan begynde at kende, hvad det er, han laver. Ja. Ja, jeg forstår det. Okay, det var dejligt at høre lidt om, hvordan Tobias situation er. Og det vi vil prøve, det er selvfølgelig at sammenligne med, hvordan det nu ser ud, for eksempel om 3 måneder også. Ja. Tak skal du have, Jette. Tak.